Okay, hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag spiller vi Roblox. Og det er sådan en pick a slide, vælg en rutsjebane. This or that. Det eller det. Hvad vil du helst? Ja, okay. I forstår det. Men ja, nu, den her det er, hvad vil du helst høre først? Det dårlige nyt, eller det gode nyt? Jeg vil helst høre det dårlige. Okay, vi kommer ind i en elevator. Ja, det er det rigtige svar. Det er ikke godt det der. Hvordan kan det være? What? Prøv lige at skrive ned i kommentarerne, hvad I helst vil. Ha' det gode nyt eller det dårlige nyt først? Det forstår jeg. Jeg faldt ud i hvad. Ja. Parkour. Det er jeg meget god til. Er det? Undskyld mig, er det lort, der er dernede? Føj, tænker jeg bare. Okay, hvad vil du helst være? Den yngste sibling eller den ældste sibling? Jeg vil være den yngste. Bare lige en sibling, det er en... hvad er det nu, det hedder? Søster? Nej, hvad er det nu, det hedder? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. I ved godt, hvad jeg mener. Sådan... Nej, hvor... Jeg tror godt, I forstår, hvad jeg mener. En søskende. Det er det. En søskende. Okay. Hvad vil du helst? Ringe eller tekst? Jeg vil helst tekst. Hvad? Jeg kom ind i en elevator. Er det det rigtige svar? Squid Game. Nej. Nej. Hvordan? Jeg er åbenbart ikke ligesom alle andre. Jeg er forskellig. Og det er okay at være forskellige. Vi alle sammen kan ligesom ikke være ens, vel? Det er nok. Men så vil jeg helst ringe åbenbart. Okay. Hvor skal jeg hoppe herop? Og det var et højt hop. Hop! Hvad vil jeg helst være? En professionel chef eller en professionel mate? Det ved jeg ikke hvad, men jeg vil helst være en professionel chef. Fordi så kan jeg lave godt mad, og så hvis jeg har lyst, så kan jeg også godt lave mad til mig selv. Forstår du? Dig, der ser derude. Ja, dig, lige der. Og hvad vil jeg helst? Og jeg helst vil bo i en hule eller et træhus? Et træhus. Fordi en hule, der kommer der være bjørn eller sådan noget. Det kan jeg også godt forstå, folk de vælger. Jeg kan sgu da ikke komme igennem, det er på typen, og det kunne jeg så godt. Hvem er den? Spider-Man. Jeg kan bedst lide Spider-Man, siger det bare. Der er ikke særlig meget plads her. Okay, McDonald's eller Burger King? 100% McDonald's. Jeg kan ikke komme. Skal jeg bare hoppe derned? Wee. Shit, der ligger lort på gulvet. Nej. Er lorten forgiftet? I kan faktisk godt lige skrive ned i kommentarerne, hvilket spil jeg skal spille, eller hvad jeg skal, en challenge jeg skal lave i en video eller sådan noget. Ja. Det kan godt være. I skal skrive det ned i kommentarerne, fordi altså, jeg ved ikke at okay. Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt. Men jeg vil helst trække vejret under vand. Okay, og hvad står det lige der? Hey, you! Hej. Hey, det er Grinch! Nå, han gik... Hvad? Grinch, hvad har I gjort der? Skal jeg til ned af dem her igen? Altså, hvorfor? Herovre fandt vi ud af, at jeg helst vil flyve igennem luft. Så. Okay, hvad er det her for en op i? Hvad skal jeg så lige gøre det her? Sådan der. En ekstra finger eller en ekstra tå. Jeg vil helst have en ekstra finger. Det var da
mærkeligt spørgsmål. Altså sådan, dem der har taget tog, det er sådan, fordi de mangler, de sådan, mangler en tog, og så vil de have en ekstra tog, fordi så har de normalt antal tæer. Forstår I? Jeg hopper op i loftet. Det går ondt. Så. Hvad er bedre? Okay. Regnende skumfiduser eller regnende Skittles? Skittles sikkert sgu da sygt ondt. Men ja, jeg kan bedre lide Skittles. Så skal jeg Skittles. Perfekt. Jeg tror, jeg skal den her vej. Skal jeg ikke? Det går jeg ud fra. Det er meget spændende, det her. Hvad står der der? Står der æbler? Jeg kan ikke se det. Ja, æbler eller appelsiner? Ja, faktisk mest til appelsin. Jeg kan bare godt lide smagen. Elevatoren, det kan umuligt være et godt tegn. Du er ikke en poster, vel? Nej. Den var en poster. Jeg føler, min lyd er lidt høj. Lad mig lige... Nej, nu slukker den. Nej, ned med lyden. Sådan der. Forkert vej. Det kan jo ske, man glemmer vejen. Sådan. Så er jeg mest til æble, åbenbart. Eller hvis det er et godt æble, så er det sgu også godt. Det kan du ikke komme udenom. Sådan. Så skal jeg lige her. Jeg kan ikke komme igennem. Sådan der. Den smarteste eller den rigeste. Hvis jeg er den smarteste, så er jeg så smart, at jeg ved, hvordan jeg gør mig rig. Se, mind games, mind games, mind games. Ja, hvad sagde jeg? Så er jeg så smart, at jeg lige præcis ved, hvad jeg skal gøre for at blive rig. Okay, Android og iPhone. Jeg har selv en Android. Men jeg vil hellere have en iPhone. Eller vent, iOS. Ej, det var ikke, jeg faldt ned der. Hvorfor stod der iOS? Jeg ved ikke, hvad iOS er, men det er Apple logoet. Eller det er faktisk bare Android eller Apple. Det er ikke... Ej, jeg er dårlig. Ej, jeg er dårlig. Hop. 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 iPhone. Eller Apple. Ja, lige præcis, lige præcis. Exit her. Hvad mener du med exit? Er jeg færdig, eller hvad? Nej, okay, det var jeg så ikke. Hvor vil jeg helst svømme? I en sø, i havet eller i et badekar? I et badekar! Bro. Hvad er der her? Hvad er det? Er det et drag? Hjælp. Hjælp. Blev jeg lige spydet ild på en drag? Nu tager jeg en sø. Er det rigtigt? Det er løgn. Hvordan? Jeg kan da umuligt. Hey, hvad er det der? Hey. Jeg gjorde det. Ej. Hvorfor vil folk? Det er sgu da der hajer og alt muligt. Så kommer der en haj og byder dit bene. Altså, what? What? Okay. Hvad vil jeg helst? Loose, straight eller skinny? Jeg skal ikke have nogen skinny jeans på. Jeg skal have baggy, loose. Baggy, loose. Potato, potato. Sådan. Jack-o'-lantern. Okay, jeg kan bedst lide B. Ja, tak. Ja, jeg er god lige nu. Jeg er god.
Skal jeg herned? Nej. Okay. Bedste instrument. Er det en elgitar, trommer og klavergitar? Sådan en rigtig bass. Men hvad? Det er rigtigt, ikke også? Hej, det er dig for Freddy Fazbear. Okay, tag det roligt, ikke også? Vi kan snakke om det her. Hvad har jeg gjort? Nå, så går jeg vel ud fra, at det er et klaver. Eller vent, nu tager jeg det andet, end hvad jeg tror, hvilket er trommer. What? What? Hvad mener du? Hvad snakker du om? Er det The Rock? What? Okay. Jeg skal bare... Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Kom, nu tager jeg mig sammen. Ej, hvad laver jeg nu? Nej! 100% morgenmad. Morgenmad, middagsmad eller aftensmad. Morgenmad. Det er det vigtigste måltid på dag. Øj, der er nogen, der spiser. Hvad står der? Local backroom, et eller andet. Vent 5 Hvad har jeg nu gjort? Nå, men så går jeg ud fra det er aftensmad. Fordi jeg tror ikke det er middagsmad. Jeg tvivler på det er middagsmad. Hvordan kan det være middagsmad? Er det Olof? Nu fryser jeg ihjel. Hvordan kan det være middagsmad? Ej, ned i kommentarerne. Hvis I har spillet det her spil, er I en af dem, der har valgt middagsmad? Jeg forstår det ikke. Og hvad er der her? 3 rutsjebaner. Kan jeg komme op? Nej, det kan jeg ikke. Her er der 3 rutsjebaner. Jeg tager den grønne. Hvem jeg helst vil slås med? En gorilla. Nej, nu er jo sikkert bare mit hoved. Det skal ikke være en krokodille. Bare en gorilla. Jeg føler det er det eneste sådan gode svar. Tak. Løven vil bare bide mit hoved. Krokodille vil også bide mit hoved. Gorilla vil rive mit hoved. Det værste at gøre i mørket. Høre uhyggelig musik. Hvordan kan jeg være se tv være noget af det værste? Jeg vil ikke for at høre uhyggelig musik, tror jeg. Det var det, okay. Og lege fangelej lyder bare sjovt. Sådan, ikke noget her. Herop. Den sejeste hej, det er 100% en hvidhaj. Er det ikke det, den hedder? Hvidmavehaj. Grå med hvid mavehaj. Ja, I forstår godt. Sådan. Jeg føler, vi flyver igennem det her. Det er 100% C. Har I ikke set alle de der Ronaldo-editer, det der med den der C? Eller er det kun mig, der ser sådan noget? Hvor er de net til rutsjebaner? Er det den her, eller hvad? Altså, er jeg virkelig inde i the backrooms? Her er det. Det sejeste på en legeplads, det er en rutsjebane. Jeg elsker rutsjebaner. Hvad er det så? Hvad er det? Bro, skipper de to? Ja. Hvad har jeg gjort? Nå, men så er det swings. Hvad hedder det? De der, hvad hedder det? De der, man gynger. Ja, gynger. Exit. Er jeg nu færdig? Please? Nej, der er en dernede. Det bedste at skrive med. Ja,
Det er en blyant. Byder det ikke sig selv? Er det ikke obvious? Er det ikke en blyant? Er det ikke en blyant, hva'? Ja. Bedste chips. Okay, af dem her, der er det sgu Doritos. Eller Cheetos, men Doritos. Okay. Okomago til Pearson i dag. Du. Døde jeg, hun glodede på mig. Hvad havde jeg? Så er det Cheetos. Jeg ved ikke, hvad Fritos eller Toritos eller Totitos eller hvad det er. Hvad så? Rummet. Hey. Bro, jeg hopper bare ned. Så er det Fritos. Hvis jeg får forkert noget, så tror jeg bare, jeg slutter videoen. Jeg slutter ikke videoen alligevel. Bare rolig alle sammen. Bare rolig. En væg. Hold det op. Hey, krammer. Det var ikke så godt. Hvad er det der? What? Hvad stod der? Den bedste restaurant. Pizza Hut. Jeg elsker pizza. Pizza Hut eller Domino's. Jeg har aldrig været der, men jeg tror bare Pizza Hut smager godt. SpongeBob SquarePants. Jeg løber fra dig. For evigt og altid jeg løber fra dig. Ej! Så er det Domino's. Jeg ved ikke, hvad det ellers skal være. Eller så er det Papa John's. Ja, Domino's. Sådan. Hop, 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 hop. Den bedste smag. Jeg elsker surt, men jeg går med sødt. Fordi folk de elsker søde sager. Ja. Som jeg troede. Her der er det bedste. Her er det bedste. Hårburger. Det er det bedste. Nå, det værste. Prøv at bare en burger. Ej, den med fingernegl, den er dårlig. Jeg tager den med fingernegl. Hvad er det så? Er det Siren Head? Jeg vil gerne ind i elevatoren inde. Hjælp! Hjælp! Du rørte mig jo ikke engang, Siren Head. Du hacker, Siren Head. Så er det en hårburger. Det er en hårburger, er det ikke? Jo, det er en hårburger. Det er 100% en hårburger. Sommer. Jeg elsker sommer. Fordi så er det bare så... Nå, så er det vinter. Hvad sker der herude? I kan ikke nå mig heroppe. Det kan de faktisk ikke. Jeg hopper bare ned ad døren. Vi skal videre. Vi ser, om vi nok kan klare det hele i den her video. Nå, så er det bedste vinter. Det er sikkert fordi folk de godt kan lide jul. Fordi så får de gaver og sådan noget. Er det ikke? Er det ikke vel? Jo, det er så. Exit. Hvis jeg søgte ikke exit. Hvornår kan jeg exit det sted? Nej. Det er det bedste til at spille Mario. Kender 0 og niks af dem, men jeg kan godt lide ham her til sejlet. No way, jeg havde ret. Men ja. Det bedste 100% at se noget. Det er nok den bedste. Ja. Godt. Nu er vi nået langt. Nu kan det umuligt tage så lang tid. Vel?
Vel. Pennywise har brug for et job. Jeg synes, han skal være YouTuber. Ligesom mig. Så er mig og Pennywise YouTuber sammen. Jeg laver et collab med ham. Ej, det gør jeg ikke. Jeg skal ikke lave noget collab med Pennywise. Så dræber han mig. Ej. Jeg synes, den bedste hat her, det er en baseball hat. Den er meget sej. Ja. Og så herop. Hvor skal vi hen? Er vi færdige? Nej, okay. Selvfølgelig er vi ikke det. Bedste måde at spise æg. Hvis jeg skal være ærlig, så spiser jeg ikke æg. Men omelet, tror jeg. Det må være godt omelet. Hvorfor går min af sig selv? Sådan der, virkelig. Tak. Hvorfor? Okay, det var forkert. Telefonen ringer. Jeg tager den lige. Hallo? Det er pizzabud. Okay. Nå, så er det bare over greasy. Yay. Just give me my money. Yay. Er jeg færdig? Am I done? Exit. Skal jeg ikke gå i exit? Jeg vil gerne ud herfra. Lad mig komme ud. Yeah! Jeg vandt 23 minutter og 31 sekunder. Jeg er så god. Men tak fordi I så med i dag. Husk at like og subscribe. Og ellers så ses vi bare i næste video. Hej hej.